Talkshow. Jeg hedder Regne, og det er Pernille. Ja, og velkommen alle sammen. Dagens emne er økologi og affald. I studiet har vi bondemanden Frans Ferdinand, som er imod økologi. Og til højre her har vi en god gammel lille Per, men han er blevet skovsvin, og han glemmer at tænke på naturen. Og vi er også så heldige at have moder natur, Aga, i studiet. Velkommen. Vi starter hos dig, Frans. Hvorfor er du imod økologi? Nå, jeg vil godt lide høns. Ja, Frans, det er flot. Men altså, det er ikke så godt, at du ikke laver økologisk. Det synes mor natur ikke om, vel? Nej. Så Frans, der kan du selv se, det er ikke godt, at du laver ikke økologisk. Jo, ja, jeg har lige sprøjtet min mark. Frans, du skal stoppe med at sprøjte din mark. Det er det, der gør, at grundvandet bliver forurenet. Nå, vi går videre til dig, lille Per. Hvorfor er du blevet så skovsvinet? Skraldespand dum. Bodig gav ikke lige skrald. Ja. Det kan mor natur altså heller ikke. Vel, mor natur? Nej, jeg er ikke lige skrald. Nej. Og ja, til alle jer seere derude, lad være at blive ligesom lille Per. Brug en skraldespand. Og lad være at købe Frances ikke-økologiske produkter, der forurener grundvandet, selvom det er meget billigere. Det er for dårligt! Kan I høre efter derude? Hold op med det. Det er noget lort. Vi vender tilbage efter pausen. Regner og Pernilles talkshow var præsenteret af offentlig transport. Det synes den moder natur godt om. Og en god gang lille Per, som... Ej, undskyld. Og værsgo. Og velkommen alle sammen. Vi starter hos dig, Frans. Hvorfor er du imod økologi? Nej, jeg vil godt lide høns. Ja, Frans, det er flot. Men altså, det er ikke så godt, at du ikke laver økologisk. Det synes mor natur ikke om, vel? Nej. Åh, jeg har lige sprøjtet min mark. Frans, det er det, du skal holde op. Stop. Det er en 6, take it. Åh, værsgo. My heart is